Så jeg godt. Jeg krammede Sara, der vandt X-Factor. Ja, hun var herude sidst på besøg, ikke? Og der var der Så ja, det var helt lort. Jeg kan ikke engang zoome ind, når man optager. du går telefonen om. Det tør jeg ikke. Han stod op på scenen før. Det er hans guitar derovre. Ja, det er hans guitar, ikke? Sidst der havde han halsbetændelse, så han kunne, så fik vi autografer alligevel. Så fik jeg taget et billede med ham, ikke? Så han skal synge. Der er lyd. Ikke? Nå, okay, så jeg sad, men hun engang havde et stykke papir imellem os. Nej. Der er lydprøver nu. Så kan han prøve. Du lukker lige munden, ikke? Ja. Hvor er den og jeg? Fede solbriller. Tak. Du kan ikke lide de der Elvis solbriller, eller hvad? Nej. Det var da sjovt. Det var ikke lige mig. De var da flotte. Nej, det var egentlig så godt til det der billede, du havde. Jeg tror, han spiller lange barter. Altså, er det kommet på? Jeg gik bare forbi sådan, jeg skulle da set ham før, ikke? Også, hvad hedder det? Ja. Ja, så når bum bum bum, ikke? Så var jeg sådan, hej Rasmus. Du skulle da skubsne. Også da vi stod her, så står Christina med hovedet til mig, og så siger jeg, der kommer Sara, og det troede hun ikke på, men da hun kom, hende der vandt X-Factor. Og bare sådan, okay, hvad så det der, ikke? Så tænkte jeg også bare, shit. Så man får lidt nogle overraskelser. Ja. Og Janni har glemt sin flotte tærne, når hun gav sin bil, når hun kører på. Ja, vi mener at se A Friend in London, og sådan var det, jeg læste på. Ja. Lidt. Hallo, har jeg fået en besked? Nej, så ikke. Skal vi høre fra hus? Nej, bare Har I nogle ting med? Altså, jeg får det lige kørt med. Yep. Mic check set 212. Everybody here at the Ballerup School. Yes. Og så gerne noget... der kom lidt rum der. Stærkt. Må gerne være lidt mere. Yes. Mine ord hænger nu i den tynde luft igen. Ånder ind, ånder ud. Venter kun på lyd fra dig. Tiden går i stå, mens vi venter på. Må gerne lidt højere. Musik må gerne lidt højere. Musik må gerne højere. Men nu det sidste gang, så hør mig nu. Tiden går i stå, mens vi venter på, at stjernerne står rigtigt op på himlen. Jeg har ventet på, jeg har prøvet at forstå, men nu det sidste gang, så hør mig nu. For alting går i tur, for at stå. Du kan sætte mine drømme fri, ved at lade mig gøre dig lykkelig. Hør mig nu, for alting går i tur. For det er dine
Nej, det ved jeg. Jeg nåede det lige. Det var flot. Nej, du gik faktisk lige glip af lidt af den. Jeg kan faktisk løbe den efter. Har du ikke stået? Jeg nåede lige at høre ham. Godt, det ikke var Ja, det er din telefon er død. Hvad nu? Nej, det er ikke så højt. Bare tændes. Så tager han ikke de solbriller af, så man kan se hans smukke øje. Rasmus, tager du ikke solbrillerne af? Jo, senere. Yay! Vil ikke grine engang? Min øre er slet ikke med i det der toneleje. Det var fantastisk godt. Hun er så sød. Eller du har fantastiske muller. Eller Jeg sidder ikke og griner. Ja. Nej, der er ikke så mange mennesker. det kommer der. Så står der helt dernede, så vi går der. Lige meget.